Velkommen seere. I dag i studiet har vi besøg af prins Mohammed direkte fra Saudi-Arabien. Velkommen til, prins. Salam alaikum. Nå, prins Mohammed. Seerne og jeg vil egentlig godt vide, hvad laver du egentlig her i Danmark? Først og fremmest, jeg vil gerne forklare seere. Jeg snakker lidt dansk. En af mine... En af mine 20 koner er dansk. Så jeg kan tage lidt dansk. Ja. Det er vi jo rigtig glade for her i studiet, og sikkert også seerne. Så, men du er jo i Danmark, fordi du har hørt, at vi i Danmark har en af verdens længste hængebroer. Jeg ser, I hører det rigtigt. Vi har en af verdens længste hængebroer. Og det har du hørt. Det er korrekt. Det er korrekt. Jeg er kommet til Danmark, fordi jeg har fundet, at I har flot bro, lang bro, og jeg skal bygge en bro i mit land, i Dubai. Og det skal være en bedste bro. Okay. Og det fordi du har hørt, at vi har nogle rigtig gode ingeniører og arkitekter og håndværkere. Det har du hørt, ikke også? Så derfor så er du kommet til for at få nogle tilbud. Jeg har hørt, dansk folk er dygtige til at være, kreativ, innovativ. Og jeg kommer, fordi at jeg har et mål, at jeg skal lave den største, flotteste bro, Dubai Bridge. Penge, Okay. ingen problem. Okay. Og situationen er den, at du har tilkaldt 6 forskellige firmaer, og du vil fra de her 6 forskellige firmaer, der vil du have faktisk 6 forskellige tilbud på nogle broer. Altså du vil have nogle miniatyrmodeller på broer, der skal bygges, og du skal kunne vælge mellem de her 6 forskellige broer. Er det korrekt forstået, prins Mohammed af Saudi-Arabien? Inshallah, den bro, den en, jeg har ikke valgt alle idiot. 6 firma i Danmark, bedste firma jeg har udvalgt. De skal lave model til en bro, Dubai Bridge, og jeg efter vælger den bedste bro. Det skal være, jeg har mange kriterier til den bro. Spændvidde, højde, så lidt vægt som muligt. Ikke fordi jeg mangler penge, jeg vil bare gerne kunne sige, inshallah, at det er den mest bedste bro, billigste bro og bedste bro i hele verden. Okay. Så er vi med her. Så det vil sige, at når du har fået de her 6 bud på broer, så giver du en point, og ud fra en salgsvideo, som de her firmaer også laver. Det vil sige, at hvert firma skal lave en video af deres bro og deres arbejde. Så giver du dem point, og så vurderer du, hvilken bro du vælger at få bygget i Dubai. Men det er ikke nok. Hvad er det, jeg også hører, du gerne vil give til de her firmaer her? Det jeg siger til mine projektledere, jeg siger til dem, send til alle firmaer papir på alt kriterier jeg skal bruge. Okay, Jeg giver ikke brug til her i studio, jeg har med meget travlt, men jeg sender alle papirer til firma, de overholder aftale. Yes. Jeg kommer, og jeg tjekker alle bro. Okay. Jeg skal kigge på model, jeg skal kigge på alle kriterier, er de opfyldt, det skal være kreativt og flot, og så, jeg giver point. Du giver point. Jeg giver Du vurderer, ja, det har vi forstået. For hver gang, at de opfylder i kriterier, de får point. Og den firma, der laver bedste bro, Nu kommer det.
Den firma, der laver bedste bro. Så. Alle skal høre det. Nu kommer det. Den firma, inshallah, der laver bedste bro. Ja, hvad får de? Halv kilo guld. Hørte I det senest? Hørte I det? 1,5 kilo af det pureste guld fra prins Mohammed af Saudi-Arabien. Inshallah. Vi glæder os. Inshallah, jeg glæder mig også til at se flot bro. I er et dygtigt folk i Danmark. Husk, ikke med så mange penge, men dygtig til at bruge den. Hørte I det, ser? I er dygtige, og I kan godt. På gensyn. Inshallah, vi snakkes ved igen. Tak fordi jeg må komme. Tak til alle danske mænd og kvinder og alle gider. Tak til alle seere. Tak fordi I tog med i dag, ser. På gensyn, når I kommer tilbage til studiet den anden.